Men vi begynder i Forsvarsministeriet. Jagten på den person, der har lækket sikkerhedsfortrolige oplysninger om Jægerkorpsets krigsdeltagelse, intensiveres i disse timer. Regeringspartiet Venstre bakker nu overraskende op om en politiundersøgelse af lækken. Det er forsvarsministeren Søren Gades personlige spindoktor, Jakob Winther, ham her, som er blevet beskyldt for at være manden bag lækken. Han skulle angiveligt have givet fortrolige oplysninger om Jægerkorpset vej ind i Irak, oplysninger, der kunne bringe soldaternes sikkerhed i fare. Oplysningerne om jægersoldaternes indtagelse i krigen blev lækket til en journalist fra TV2 den 26. april 2007, men først dagen efter blev de fortrolige oplysninger fremlagt for Udenrigspolitisk Nævn. Og nu vil regeringspolitikerne vide, hvem der førte det til, at TV2 bragte historien, før jægersoldaterne tog afsted, og det kunne ifølge forsvaret selv medvirke til at bringe danske soldaters liv i fare, fordi fjenden i Irak så var forberedt på jægernes ankomst. Det kan derfor give op til 12 års fængsel at lægge den slags tophemmelige oplysninger. Det er en alvorlig sag. Det er en sag, hvor man udsætter danske soldaters liv for fare. Det er en sag, hvor man beskylder Udenrigspolitisk Nævns medlemmer for at lægge oplysninger. Og så tyder alt på, at det i virkeligheden kommer fra Forsvarsministeriet. Filminstruktør og journalist Christoffer Guldbrandsen siger, at han kan dokumentere, at det var Jakob Winther, der lækkede oplysningerne til TV2. Jakob Winther har bebudet en injuriesag mod Guldbrandsen, men i går fortalte Guldbrandsens advokat så om lydoptagelsen, der angiveligt beviser, at Winther lækkede oplysningerne. Der er efter min vurdering tale om håndfaste beviser, der dokumenterer, at det er Winther, der stod bag den læk tilbage i 2007. Advokaten vil ikke offentliggøre lydoptagelsen, fordi dem, der medvirker, så angiveligt vil kunne komme i klemme. Er det ikke lidt gratis af dig at sidde og sige det, når du ikke vil lægge det frem? Jo, det kan du sådan set godt mene. Omvendt er det sådan, at hvis jeg på nuværende tidspunkt lægger det frem, så er det ikke gratis for de folk, der kommer i klemme, som ikke har lovet. Lydoptagelsen vil tidligst blive afspillet, hvis Jakob Winther gør alvor af sin bebudede stævning af min klient. Der er kastet op i luften her. Der er så meget mistanke til Forsvarsministeriet, at nu må alle involverede afhøres under vidnepligt. Jeg vil godt appellere til Søren Gade. Kom nu frem og lad os få lavet den undersøgelse. Det viser, hvad der er op og ned i den her sag.